Yes, god tirsdag. Godmorgen igen. Kom lidt sent op, fordi jeg glemte at putte vækkeur på, men jeg kom op inden klokken 9. Den er 10 over 10. Jeg har lige læst om den her iranske sø, Lake Urmia. Så jeg skal lave en video på dansk. Om den her, om ørkenen. Jeg skal lige slette den fra min oversigt. Fordi hvis min computer crasher, så vil den genåbne det her. Så skal se færdig med den, der har den åben her. Læg Urmia, så har jeg åben på min flight radar her. Den er her. Det er sådan en sø, der er ved at tørre ud. Så. Men der mangler så 11 afdrag på den der subkredit. Så nu tager jeg og indser, at det er noget, der kommer til at tage lang tid. Så men hvis det skal kunne lykkes at komme ud af det der gæld, så der er så ting, jeg ikke må gøre, så jeg må ikke tømme min kasker lidt selvfølgelig. Det er jo super at se, hvad jeg gør, om jeg køber en simpel, der er snart, for eksempel til december, er der 7.500 på den der kasker lidt. Altså den samlede gæld er jo 20.000 kasker lidt, så den er faktisk allerede til marts af den der, nej tidligere. Så jeg kan ikke rigtig regne, fordi jeg ikke er vågen endnu, men i gang til marts og sådan noget, så er der under 10.000 tilbage. Så den her er ved at være halvdelen. Sådan er der 7.500. Jeg kan ikke regne om morgenen og sådan noget, fordi jeg er altid søvnbryg om morgenen og sådan noget. Jeg ved ikke hvor meget, fordi afdraget falder jo hver måned. Jeg ved ikke hvor meget der renter og sådan noget. Renterne er 23% OP, fordi jeg kan ikke se på den der kasse, fordi jeg kan ikke se på stæring, jeg kan ikke se, hvor meget min renter udgør. Så jeg kan se, hvor meget beløbet går ned, men beløbet går langsommere ned, end jeg regner med. Men det gør nok, fordi det er rimelig høje renter, 23%, og det er rimelig mange renter. Så. Men altså, det der afdrag falder hver måned, det er også det, den skal gøre, men det betyder så også, at det går langsommere, mit gæld falder langsommere og langsommere. Jeg betaler lidt under 10% af saldoen hver måned. Det bliver jo mindre og mindre penge. Det er også det, var det jeg prøver på, så jeg får lidt flere til rådighed. Men det tager jo længere tid at betale fra 10.000 og ned til 15.000. Det gør jeg at betale fra 20 til så dobbelt så lang tid at betale gæld ned, for eksempel fra 10.000 til 15.000. Inden for 20.000 til 15, fordi jeg betaler en procentdel af saldoen, jo. Jeg betaler ikke et fast beløb. Det er derfor min gæld falder, når min afdrag, så det er virkelig, der skal bare fortsætte nogle måneder, bare sådan 3-4 måneder der, fordi bare kommer frem til så marts april måned, så situationen er så anderledes på det. Fordi så er igen under halvdelen på den der kasker, det jeg tror allerede til marts eller sådan om 4 afdrag. Det var så december, januar, til marts allerede er min gæld under halvdelen på den der shopkredit. Så der er jo stadig 20.000. Og den der kasker, det er 2 gange 20.000, så det er jo ikke der er jo ikke flere hundrede tusinde skylder væk og sådan, men altså stadigvæk, det er svært for mig at få betalt ned, fordi jeg har ikke nogen penge i overskud. Jo, jeg har 2.000 tilbage, for eksempel fra januar. Jeg har cirka 2.000 om måneden, men der er så ikke nok. 2.000 kroner om måneden er så ikke nok til mad og cola og købe nye møbler, tøj og opsparing og rejser og sådan. Det kan man altså ikke gøre for 2.000 om måneden. Men jeg har også min YouTube-penge. Jeg skal også købe sådan en her. Til næsten 1.000 kroner hver måned. Jeg skal lige huske det. Jeg skal også komme til skov. Og det er noget, jeg må ikke købe på min kasker. Så det er noget, jeg skal bruge min egen penge på. Jeg har stadigvæk på 1.000 kroner i banken. Så lige nu er der ikke noget kæmpe panik. Sådan noget. Lige nu skal jeg sådan set bare fat i de der YouTube-penge. Betale. Jeg skylder et par 100 kroner til noget mad.
Og så vil jeg donere til en tank fuld benzin og sådan noget. Jeg beslutter for, at min gamle mor skal have en tank fuld benzin hver måned, så længe hun har en bil. Så det kan så ikke blive hver måned, fordi nogle måneder, for eksempel næste til januar, har jeg kun 2.000 om måneden, så jeg kan så ikke give 700 kroner væk. Når jeg står med 1.800 kroner og står til januar, kan jeg så ikke give 700-800 væk til benzin og stå med 1.000 kroner, men sådan noget og lignende. Nej, så kan jeg jo så undvære et par 100, 300-400 til benzin. Og så når min YouTube-penge kommer, kan jeg også undvære 300-400-500 kroner til benzin. På den måde der. Hvad gør der sådan noget? Det er så en lille gave til min gamle mor. Må lige fordele det lidt ud og sådan noget. Og så prøve til sommer her, lige give min gamle mor lige en ekstra 1.000 kroner seddel eller to til hendes sommerferie og sådan noget. En dag hun kigger forbi, så lige have 2.000 og sådan noget, og sige, værsgo gamle mor, her er lidt lommepenge for din gamle tykke søn på førtidspension. Så, ej, min gamle mor har jo gået op og vasket tøj for mig næsten 3 år. Jeg lige startede med at vaske med dig tøj. Det er kun 3 gange, jeg har vasket tøj på 3 år eller sådan noget. Nej, jeg stoppede med at vaske tøj ned, hvad bruger jeg, det der coronavirus-pandemi, jeg var bange for at blive smittet. Så begyndte jeg at vaske tøj i badekarret og med problemer og med mit badekar stoppet. Ved du hvad, nu kommer jeg simpelthen en tanke om, at det der snask for mit, det kan simpelthen også være, fordi jeg har vasket tøj i mit badekar, at det der vaskepulver der, alle det der kilovis af vaskepulver, jeg engang puttede i, det er simpelthen måske noget af det, der er gået i afløbende. For det er også noget hvidt snask. Der kom sådan noget hvidt slam og sådan noget op der. Det er måske gammel vaskepulver. Når man putter sådan noget vaskepulver i, har sat sig fast ned i røren og sådan. Så det kan være, at det er noget ved det faktisk. Hvis jeg skal vaske tøj, skal jeg have sådan en murbalje, sådan en stor murbalje. Og så skal jeg hælde vandet ud i altså det vand, hvor der har været vasketøj. Nej, det vaskepulver skal hældes ud i toilettet. Altså skal fatte sådan en stor balje, sådan en murbalje eller sådan en stor plastbalje, man bruger til at vande heste med eller sådan noget. Sådan en stor balje der. Så det kan godt noget at gøre med det også, de der mange kilo vaskepulver, jeg bare har puttet ud i badekarret. Så, men det er godt lade sig gøre. Godt lade sig gøre at komme ud af det sidste gæld, men der er så ting, jeg ikke må gøre. Jeg må ikke tømme min kaskredit eller shopkredit, så de der kaskredit nummer 1 er fredet, og den der shopkredit er fredet, så der mangler sådan set 11 afdrag. Jeg har været inde og kigge, hvor har den der shopkredit, og der mangler 11, der skal se datoren, så der kan jeg jo så følge med de datoer. Og så lad være med at bruge penge og sådan noget. Jeg skal lige tjekke, hvornår det kort udløber. Det kan jeg også gøre nu. Jeg skal lige tjekke, hvornår kortet udløber. Yes, det kort udløber til sommer, så vi skal lige følge med. Jeg skal lige sørge for at få et nyt kort selvfølgelig, fordi så virker det så ikke. Men jeg tror, at de
Jeg tror, de sender automatisk et kort der. Så man kan lige se i første omgang, om de bare sender et kort selv. Så nu vil jeg videre med mit det der ørkenprojekt, vi laver på dansk. Nu har jeg haft den... det var en sø, der blev nævnt i forbindelse med nyheder, jeg læste. Den der sø, som... Jeg har haft sø i den verdens største sø, er tørret ud. Så jeg læste op på Wikipedia og tænkte, at jeg ville lave noget dansk video. Så det vil jeg forsøge at gøre, nu er jeg lige opluft det her.